God formiddag alle sammen, og velkommen til webinaret omkring Quote Management. Dejligt at se så mange, der har lyst til at være med og blive inspireret endnu en gang til at vide lidt mere om SuperOffice og hvad SuperOffice CRM kan hjælpe jer med i dagligdagen. Jeg kan se på deltagerlisten, at nogle af jer kender en lille smule til salgsområdet og Quote-området i SuperOffice. Men hvis der er nogen, der ikke gør, så håber vi, at vi kan inspirere til at blive lidt klogere på, hvad man også kan bruge SuperOffice til i salgssammenhæng, og jer, der bruger det, jamen, der håber vi, at vi også har nogle tips og tricks til, hvordan I kan bruge det måske en lille smule bedre, en lille smule smartere i morgen, end I gør i dag. Lidt praktisk information, det er, at webinaret bliver optaget, så I også kan tilgå det on demand, og hvis I bare synes, det er så mega godt, at I også vil dele med nogle af jeres kollegaer, så er I meget velkomne til det. Der bliver sendt et link ud til jer senere i dag eller i morgen formentlig. Undervejs i webinaret, der kan I skrive til os i chatten ude i højre side. Vi forsøger at besvare spørgsmål løbende, og så samler vi op på alle de spørgsmål, der har været til sidst i webinaret. Vi er på de næste 50 minutter, plus minus, og håber, vi kan nå alle spørgsmål inden for tiden. Det må vi se. Nogle gange så trækker det lidt ud. Det må vi. I dag har jeg taget Orhan med. Han ved stort set alt om Quote og salg i SuperOffice. Arbejder selv med det hver eneste dag. Og jeg hedder som sagt Jonas. Jeg der har deltaget på flere webinarer. I kender mig efterhånden her på formatet. Vi vil tage igennem Quote Management og salgsstyring i SuperOffice de næste 50 minutters tid. Og bare lige for at være helt sikker på, hvad er det her salgsstyring og tilbudsopfølgning og quote management og salgsledelse, hvad er det egentlig, det dækker under? Jamen, det vi kommer til at berøre i dag, det er salgsfaserne, det er den klassiske salgstrakt, og den kender I formentlig med, at et lead kommer ind for oven i den her klassiske salgstrakt, og så kommer der forhåbentlig en masse ordre og en masse leverancer ud nede i den anden ende. Uanset om man er ordreproducerende, om man er en retail virksomhed, om man er en service virksomhed eller hvordan man ledes, så er der rigtig mange, der arbejder med den her klassiske model, salgstrakten. Det gør vi også lidt i dag, og I vil se, at nogle af de processer, nogle af de steps, Orhan han kommer igennem, når han skal demo, hvordan det ser ud inde i SuperOffice, at det følger de her forskellige steps. I dag vil vi prøve at lave det lidt som en som skattejagt, eller som et kort, hvor man skal igennem forskellige dele af det. Og helt ganske kort, jamen, når et salg skal effektueres, så er der først en opportunity, en salgsmulighed, som skal identificeres. Man hører et eller andet, eller man får en henvendelse fra en kunde, eller fra en potentiel kunde, som er interesseret i at købe noget, eller vi er interesseret i, vi ved, at vi kan sælge noget til den her pågældende kunde. Næste step, det er, at vi indgår i dialog med kunden. I SuperOffice er det her, vi begynder at oprette en salgsmulighed. Vi opretter salget i SuperOffice og putter nogle aktiviteter på. Vi følger måske den salgsguide, vi har inde i SuperOffice. Og vi interagerer med kunden, forsøger at nudge og trykke vores salgsintentioner i den her enstemmige dialog med kunden. Kunden henvender sig måske også selv og siger, at der er noget, som vi er interesseret i at købe hos jer, og hvordan vi så tager dialogen derfra. Næste step er, at vi skal lave et tilbud, og vi skal sende det her tilbud, og for nogen er det en super hurtig proces og tager ganske få sekunder eller minutter, og for andre er det faktisk en relativt lang proces, hvor man skal igennem diverse kalkyler, Excel-kalkulationer og beregninger for at sikre, at man har det hele med. Og uanset om det er en kort eller lang proces, så kan det håndteres i SuperOffice i forskellige størrelser og metodikker, og så kan vi sende det ud. Og når vi sender det, kan vi sende det på forskellige måder. Det kommer Orhan også lidt ind på. Det kommer ud, ja. Om det er en flad mail eller digital signatur, eller hvordan man ønsker at afgive det efterfølgende. Og efter vi har lavet tilbuddet, og vi har sendt det afsted, så enhver god salgsorganisation sikrer selvfølgelig, at man følger op. Og det er der også en masse gode aktiviteter og mulighed for inde i SuperOffice. Og det er også her, at salgsguiden er attraktiv at arbejde med, så vi sikrer den opfølgning efter tilbuddet er sendt afsted. Og
Når skattejagten er slut, eller når vi når til vejs ende på det her kort, jamen så har vi jo modtaget en ordre, og det er her, det bliver interessant, fordi når ordren modtages, vil vi gerne skyde en ordreklade tilbage i jeres ERP, tilbage i jeres økonomisystem, og hvis tilbuddet er lavet med produkter, priser, rabatter osv. ud fra jeres økonomisystem, så har vi også gode muligheder for at skyde en ordre tilbage igen, så jeres produktion, leverance, bogholderi osv. kun skal forholde sig til faktiske data, altså en ordreklade ind i jeres økonomisystem. Sagt med andre ord, salget i SuperOffice er, at man opretter salget, opportunityen er identificeret, og man opretter salg på kundekortet. Der er mulighed for at tilkoble den her salgsguide, der kan understøtte salgsprocessens forskellige faser, og med standard skabeloner kan man berige salgsteamet til forskellige muligheder og sikre en ensartet tilgang til kunderne og til markedet. Quote-delen, altså det at oprette et tilbud, både rent teknisk i SuperOffice og det at have et tilbud i Word-format ud fra nogle skabeloner, er selvfølgelig også ladsiggørligt i SuperOffice. Og når quoten bliver oprettet, når tilbuddet bliver oprettet, så kan vi hente produkter via en synkronisering med jeres økonomisystem, jeres ERP-system. Vi laver tilbuddet i Word og konverterer det herefter til en PDF, hvorefter PDF-versionen udsendes til kunden. Det mener vi er klart det mest professionelle at sørge for at sende afsted på den vej, eller på den metode. Og der er også forskellige kanaler, hvor vi kan sende PDF-dokumentet afsted efterfølgende. Og når ordren markeres, og der bliver trykket registrer ordre, så ryger der en ordreklade tilbage til jeres økonomisystem, og vi sikrer mest muligt automatik, og at der er så få manuelle indtastninger. Jo flere manuelle indtastninger, jo flere muligheder for fejl er der, jo mere automatik, jo mindre skal jeres medarbejdere og kollegaer lave, og jo mere effektive vil de også opleve, at de bliver i det her. Ydermere vil datakvaliteten formentlig være højere, og der vil ikke være de her manuelle indtastningsfejl. Så det var processen fortalt på to måder. Nu prøver Orhan og lige om lidt og præsentere den på en tredje metode. Det er jo inde i SuperOffice. Det er det, vi glæder os til. Opfølgningsaktiviteter er selvfølgelig en standard mulighed, når man har sendt, og når man sender tilbud i SuperOffice. Glemte salgsmuligheder, som vi ikke får fulgt op på, så man ikke får ringet til kunden og sagt, hey, hvordan går det? Har du set mit tilbud? Eller man ikke sender en opfølgningsmail. Hey, jeg sendte et tilbud til dig for et par dage siden. Har du haft mulighed for at kigge på det? Og hvordan sikrer vi os, at vi har den indsigt i, om kunden har kigget på det, eller ikke har kigget på det fremsendte tilbud ret tidligt. Derudover kommer Orhan ind på i forhold til afgivelse af rabat og godkendelse af en eventuel rabat. Det er sådan, at der er standardmuligheder i quote-systemet på SuperOffice i forhold til at give rabat, enten i beløb og procent per linje, altså per varelinje på et tilbud. Der er også mulighed for at give rabat i faktisk beløb eller i procent per tilbud, altså en total per tilbud. Giver man en rabat, der er for høj, eller kommer minimumsprisen, det vil sige, at vi sælger måske et produkt til en mindre værdi end vores indkøbspris er, jamen så er der en leder, der skal ind og godkende det her. Det er en proces eller en procedure, vi kan sætte op inde i SuperOffice. Og hvorfor sælge et produkt til for eksempel under indkøbspris? Jamen, nogle gange så er der nogle strategiske overvejelser i at lande en ny kunde, få en ny kunde. Og det vil man egentlig gerne investere i det den kunderelation. Det er der en leder, der godkender. Og efterfølgende så er der en samhandelsaftale om, som er mere gunstig for jer som leverandør, som selvfølgelig indeholder nogle bedre salgspriser. Men det er de standardmuligheder, der også ligger i forbindelse med quote, rabattering inde i SuperOffice. Og for jer, der arbejder meget med salgsledelse og er vant til at rapportere og gerne vil have styr på jeres egen pipeline, og det vil altså både jeres personlige pipeline, teamets eller gruppens pipeline, men også hele virksomhedens pipeline i forhold til salgsindtag, ordreindtag, jamen, hvad forventer vi i en given periode? Perioder kan være dag, uge, måned, kvartal, halvår,
år, og man kan se bagudrettet historik, fremadrettede forventninger. Vi kan dele det her med kollegaer, opsætte konkurrencer i salgsorganisationen, dele det med kollegaer i for eksempel produktionsteamet. Hvad forventer vi af ordreindtag i første kvartal 2023? Det er relevant at vide for produktionschefen og produktionen i forhold til, hvad de skal forvente at have produktionskapacitet til. Måske der også er en indkøbsafdeling i forhold til materialer, som skal skibes hjem langvejs fra. Så er det også relevant at dele det her forventede ordreindtag på baggrund af vores pipeline, salgsmæssige pipeline. Ledere har selvfølgelig en naturlig interesse i omsætningen i forhold til salg. Det vil altså både salgsledere, direktører, men sågar også de andre ledere, der følger med i hele organisationens omsætning. Det sidste her kommer vi en lille smule mindre ind på, men I skal vide, at muligheden ligger der, og i forhold til vores dashboard har vi tidligere haft et webinar, som I kan finde ind på vores ind på superoffice.dk under inspiration, og der kan I selvfølgelig se, hvordan vi har sat nogle gode dashboards op i forhold til at styre pipelinen. Der er ikke så mange af jer, der er flittige på chat nu, men har I spørgsmål til det, vi snakker om, så skriv løbende til os i chatten. Vi svarer løbende, så vidt det er muligt. Og ellers så holder vi øje med chatten til sidst og besvarer det til sidste webinar. Nu, Orhan, ja. Har jeg talt nok, og jeg vil give ordet videre til dig, tak, så du kan vise, hvordan det ser ud inde i Superoffice. Ja, fordi vi kan jo snakke dag og nat om det her, men det hjælper jo lidt, at vi går ind og ser lidt live på det her. Så vi hopper ind i en demo, som vi allerede forberedt på forhånd. Og i det her tilfælde, så har vi opholdt en fiktiv virksomhed, hvor at vi sælger nogle iPhones derfra, nogle telefoner primært. Vi er inde på kundekortet, og vi starter jo helt basalt, hvor vi kan klikke ny, eller vi kan gå ned på salgsfanen og klikke ny derfra. Jeg plejer at tage måden herpå og klikke på et nyt salg. Herop skal vi jo navngive vores salg, og i det her tilfælde, så kalder vi den tilbud på nye telefoner. Superoffice går automatisk ind og vælger det firma, vi sidst stod på, og den kontaktperson, som er tilknyttet firmaet. Det kan være, at der er flere kontaktpersoner, men i det her tilfælde, så er det John Smith, vi sælger til. Og samtidig med, hvis det er en del af et projekt, vi kører på, så kan vi også tilføje et projekt på. Heroppe er der et beskrivelsesfelt, som jeg kan tilføje mine egne noter på. Hverken kunden kan se det, og vi kan se det internt i hvert fald. Eller kunden kan ikke se det, men vi kan se det internt. Både jeg kan, og hvis der er nogle kollegaer, som måske har nogle spørgsmål til ordren, hvordan den skal færdigbehandles. Heroppe tilknytter den automatisk mig på som ejer. Det kunne være, at det var en anden, jeg udførte salget for. Så ja, at der er i hvert fald de forskellige muligheder med de muligheder med de personer, der opretter. Salgstype. Der har vi nogle prædefinerede nogen. Alt efter, hvilken slags salg vi har her, så kan man også oprette de forskellige muligheder. Med de, alt efter hvilken type salg vi har. I det her tilfælde, så tager vi udgangspunkt i krydssalg til en eksisterende kunde. Og salgstype, det kunne for eksempel også være, at man havde et produktsalg, for eksempel de her telefoner, ja. Men virksomheden eller kunden vil måske også gerne købe hjælp til opsætning af telefoner og IT i øvrigt, ja. Så de kan købe nogle serviceydelser, som så har en anden type af salg. Lige præcis. Ja. Og her har vi også nogle prædefinerede faser, og i det her tilfælde, så har vi haft første møde, heldigvis, og vi går videre til tilbudsfasen. Herefter angiver den nogle procenter, det er nogen, vi selv har valgt, men det er efter med vægtet pipeline, og hvor man er, hvor langt man er i processen. Så skal vi huske at give den en salgsdato, og igen, alt det her, for eksempel salgsdatoen, som den sætter til i dag, det er nogle ting, man kan sætte op ind under præferencer. I det her tilfælde, så tager den udgangspunkt i dags dato, men vi kan også sige, at den plejer at tage fat i næste uge. Men her siger vi, at vi regner med, at salget går igennem den 22. december. Det bliver en god julegave. Det gør det. Og samtidig med, at vi også giver den en kilde, og i det her tilfælde, så er det en aktiv salg, vi måtte foretage. Men nu hvis der sidder nogen derude og tænker, den her kilde, aktivt salg eller anbefaling, vi har egentlig vores egne kilder, som vi i marketingafdelingen gerne vil måle på, hvor vores kilder kommer ind, eller hvor vores leads kommer ind fra. Er det muligt? Det er det. Og som sagt, så det her er nogle prædefinerede nogen.
Man kan sagtens gå ind og sætte både med hensyn til typer, faser eller kilder, hvor det er, at man kan sætte den til nogen, der som passer bedst til ens egen virksomhed. Og det gør man i administrationsområdet, men det kommer vi ikke så meget ind på i dag. Når det er, at vi har udfyldt de felter, så kan vi klikke igennem, og så skal vi ind i hernede under den funktion, som vi kalder quote, hvor vi så kan gå ind og tilvælge de forskellige ydelser eller varer, som vi har oprettet i vores virksomhed. Så vi klikker på opret i tilbud, så åbner den op i et nyt vindue, og det er så selve quote-vinduet, som vi kalder den. Den ser sådan her ud. Der er nogle forskellige felter, som man kan gå ind og vælge aktivt. Der er nogle felter, som måske passer bedst, nogle felter, man ikke vil se, eller nogle yderligere felter, som man gerne vil se. Men vi går i hvert fald ind og tilføjer et produkt. Er der også her mulighed for, i de kolonner, du viser her, ja, mulighed for, at nogle kolonner er til internt, og nogle kolonner for kunden at se på sit tilbud? Ja. Okay. Her kan vi søge på vores produkt, og vi kan sætte den op til, om vi kører med forskellige prislister. I det her tilfælde, så tager vi udgangspunkt i vores standardprisliste. I hvert fald med den her vare. Jeg viser lige, hvordan det ser ud, når det er, vi tager specialprislisten. Men det var som sagt et tilbud på nogle telefoner. Så her er det nogle iPhone Pro, vi er ude i. Når det så er, at jeg vælger varen her, så får jeg lidt forskellige informationer fra. For eksempel koden, det er jo varenummeret i det her tilfælde, hvor mange styk. Det er noget, jeg selv kan sætte til. Og en listepris. Så hvis vi siger 5 stykker, så kommer der et samlet pris på 45.000. Og det vi så, og som Jonas kom ind på, så er der lidt forskellige rabatteringsmuligheder med hensyn til, om det er rabat i procent eller rabat i kroner, som vi ønsker at give til kunden her. Hvis vi siger, at det er 5%, scroller videre, så udregner den automatisk rabat i kroner, men det kunne også være, at man har sagt til kunden, at jamen, jeg giver dig 2500 kroner i rabat. Så vil det så automatisk udregne den procent, som den nu kommer ind. Derudover så har vi beskrivelsen. Det er nogle ting, man har sat ind på forhånd. Her står der selvfølgelig, hvad det er for en iPhone, og hvilken farve den har. Under detaljer kommer vi, som Jonas kom ind på, med hensyn til mindsteprisen på enheden. Vi ser også en kostpris, og kan simpelthen også se, hvor meget der er i fortjeneste. Og i det her tilfælde, så ser det ikke ud til, at vi kommer under vores minimumspris. Så vi skal lige tilføje en yderligere vare. Hvis det var, at jeg ikke havde flere varer, jeg skulle tilføje, så klikker jeg selvfølgelig bare gennem. Men i det her tilfælde, så skal vi også tilføje en ny vare, som vi lige kom ind på, så vi siger gennem og ny. Sidste gang tog vi udgangspunkt i vores standardprisliste. Nu siger vi, at vi arbejder ud fra alle prislister. Det kunne være, at det var lidt blandet med den her kunde. Så her ser vi iPhone igen. Og en iPhone 14 i guld, og den tager vi udgangspunkt i priser på vores specialprisliste. Og igen på samme måde, så kommer de forskellige informationer frem. Og det, i det her tilfælde, så prøver vi lige at give den lidt højere rabat, for at se, hvad for en meddelelse jeg kunne få frem her. Herop så kommer der så en tilbud eller en meddelelse om, at den pris, jeg har valgt at give, den er lavere end minimumsprisen. I det her tilfælde, så kunne man sætte den op til, jamen det er fint, vi vælger at gå med det, men den skal så godkende sig en leder, som så vil få en notifikation på deres mobil. Deres mobiltelefon? På mobiltelefon, ja. Okay, så hvis du gerne vil sende det her tilbud afsted med en rabatsats, der er højere end det, du har adgang til, ja, at må sende, eller tilladelse til at må sende, ja, så får lederen en notifikation på sin telefon. Lige præcis. Okay. Nu er det sådan, jeg har administratorrettighed på den her bil, men hvis det var, jeg ikke havde haft det, så kunne jeg simpelthen ikke registrere ordre, før at kunden, eller før min leder har været ind og godkendt det her tilbud. Mm. Så du kan godkende dit eget tilbud? Lige præcis. I det her tilfælde kan jeg. Så det er meget ældigt. Det er kun i demoer, man kan sådan noget. Det kan man ikke i virkeligheden. Lige præcis. Så får vi så vores varer frem her. Med de, med både en iPhone 14 Pro i sort og en iPhone 14 i guld. Men som vi også kom ind på, så ønsker vi også at tilknytte et tilbudsdokument på det her. Så her har vi, jeg kommer ind på, hvor det er, vi kan sætte de her dokumenter til, eller uploade dem i SuperOffice. Men her har vi selvfølgelig været på forhånd, og har allerede uploadet nogle dokumenter. Vi har uploadet to forskellige, vi har uploadet kontrakt og et tilbud.
Og i det her tilfælde, så er det tilbud, vi tager udgangspunkt i selvfølgelig. Og igen, så giver vi den en overskrift. Og vi kalder det tilbud på telefoner. Og klikker gem eller opret. Det der så sker, så dykker SuperOffice ned i vores arkiv. Og tager udgangspunkt i det dokument, som vi har uploadet. Og imens du lige åbner det dokument, der ligger dernede et sted. Jamen, den kommer op lige om et øjeblik. Ja, så der er et spørgsmål på chatten. Der er faktisk to. Og ja, Ulla, vi sender optagelsen og ligger tilgængelig på superoffice.dk, så snart det er klar. Og Frederik spørger også, når vi har lagt priser ind i eller priser og prislister ind i SuperOffice, eller henter SuperOffice selv ind fra for eksempel Nav eller Navision, det er et ERP-system. Og afhængig af, hvordan integrationen til jeres ERP og til jeres økonomisystem, for eksempel Navision, er sat op, så ja, så vil man kunne synkronisere alle produkter og priser, og eventuelt også rabatsatser per kundegruppe osv., så den henter de rigtige varer på de rigtige kunder med de rigtige priser. Så ja, det er muligt at sætte en integration op på den måde. Ja. Og ja, tak for det fine svar, Jules. Det var så det her dokument, som vi så har fået oprettet. Der har SuperOffice simpelthen været inde og brevflette. Jeg kommer selvfølgelig ind på, hvordan det ser ud med det her om at brev brevfletningen. Men der tager han så udgangspunkt i de ting, som vi har defineret. Det er for eksempel, at den skal tage udgangspunkt i kunden. Den skal tage udgangspunkt i den kontaktperson, vi har ude ved kunden. Så her kommer der lidt tekst ind, og der er lidt brevflet. I kan se tilbud på telefoner. Det var for eksempel den overskrift, jeg valgte at give vores salg. Der er de her standardinformationer. Det ser fint ud. Quote details, det kommer ind på, når det er, at vi har PDF'et det her dokument. Så er det egentlig de her linjer med tilbud, som den vælger, altså, som den så fletter ind her. Men dokumentet ser fint ud. Det kan vi sagtens lukke ned. Og som Jonas også kom ind på, vi kunne jo komme ind og give rabat på selve varen, på varelinjeniveau. Men i det der tilfælde, så kunne det være, at der lige manglede et par ekstra tusind, for at kunden ville sige ja til det. Så igen på samme måde, så kan jeg vælge at give en rabat på hele ordren i form af procent eller i form af kroner og øre. Og det er i tilfælde, som den nævnte, så kunne vi lukke salget på 45.000, så vi vælger at give kunden 45 eller 3500 yderligere rabat. Så har vi så en total saldo hernede. Fuld skærm, så I kan se det bedre. Så er vi egentlig klar til at sende det her tilbud afsted til kunden. Og det her meddelelse med den lavere nedsat pris og lavere minimumspris, den får jeg selvfølgelig også frem her. Mm. Og der vil dukke den her den grønne op, som viser, som indikerer, at der egentlig er en fejl på den her vare. Ja. Men nu er du færdig med dit tilbud. Du har ikke taget de ordre eller de varelinjer, som du gerne vil sælge til kunden, til Infomedia. Og du har lavet det Word-dokument, som vi gerne vil PDF og sende afsted til kunden. Ja. Og herfra så skal vi så sende dokumentet. Lige præcis. Så kommer vi så frem i et nyt vindue, og igen så påminder SuperOffice bare, at den nedsatte pris, som vi har valgt at tildele kunden her, er lavere end den tilladte minimumspris. Ja. Og normalt så ville jeg ikke kunne komme videre med det her tilbud, før at min leder godkendte det, men som sagt, jeg var jo så heldig, at jeg havde administratorrettigheder på den her. Så kommer vi så frem til et nyt vindue, og i det her tilfælde, som sagt, der er de her prædefinerede datoer med hensyn til, hvornår et tilbud skal udløbe. Den er sat til 30 dage, men vi havde jo sat tilbuddet til, at vi skulle lukke ordren den 22. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig, at tilbuddet måske udløb dagen før den 22. Så der sætter jeg den ind, og det vil sige, at så fortæller SuperOffice mig, at der er 13 dage til tilbud udløber. Jeg har et format, jeg vælger. Det er også nogle prædefinerede dokumenter, som man kan uploade. Det kommer vi igen ind på. Jeg kan vælge at sende den direkte ind fra kunden, eller ind fra SuperOffice af. Det kræver selvfølgelig, at e-mail-klienten er sat op. Men jeg kan også gemme den ned som en PDF-fil, hvor at jeg så, at den så vil ligge på kundekortet, og jeg kan trække den ud og sende den til kunden efter. Og med hensyn til opfølgning, som vi også kom ind på under vores teori, så er det jo super vigtigt, at man ikke bare sender et tilbud afsted, men simpelthen få fuldt op på det her. Så her har jeg sat SuperOffice til automatisk at oprette en opfølgning til mig, så jeg egentlig også kan være sure med det her og tilbud at sige, jamen jeg har det her tilbud.
Og der er den sat til, at jeg får en notifikation, eller jeg får en aktivitet på SuperOffice 2 dage før, at tilbuddet løber. Og det her er et standard tekst, som vi har fået sendt ind, eller som så vil dukke op på mit SuperOffice-skærm. Og igen, for en sikkerheds skyld, inden at jeg pdf'er det her dokument, jeg kan selvfølgelig, det er ikke fordi, det vil være det helt store problem, hvis det er, at vi vælger at sige, at vi går videre. For så, når det er, at vi går ind og redigerer det her tilbud, så vil den bare oprette en ny version. Så vi går ind og laver en forhåndsvisning igen. Her downloader den så ned som en pdf. Så ser den lidt anderledes ud. Jeg gør den lige lidt mindre her, så vi kan se det hele. Og igen, så tager den udgangspunkt i alle de informationer, som vi har sat SuperOffice til, den skulle brevflette med. Derudover, som den gjorde anderledes i forrige billede, så kan I huske, der står quote details her. Så det SuperOffice simpelthen har været inde at gøre, det er at tage de her tilbudslinjer, som jeg har sat ind, og smide ind her på, også hvor den viser antal rabat, og samtidig med, hvor meget beløbet er i antal. Det ser jo super skarpt ud, og der er versionsstyring på. Der gælder indtil dato, der er tilbudsreferencenummer, så kunden nemt kan vende tilbage med spørgsmål på det. Der er betalingsbetingelser og leveringsbetingelser, det hele det styret ind fra kvoteområdet. Lige præcis. Det kan jo være, som sagt, vi kom jo ind på det her med, at det var en krydssalg til eksisterende kunde. Ja. Og de betalingsbetingelser og leveringsbetingelser er egentlig sådan nogen, der er prædefineret ud fra den type salg. Hvis det var, at det var ny salg til ny kunde, så kunne det være, at der kræver måske kontant betaling, fordi vi ikke kender kunden, eller vi ikke har lavet lidt tjek på, og leveringsbetingelserne er måske anderledes. Så det er altså noget, vi definerer alt efter, hvilken type salg vi har valgt. Mm. Så det er egentlig et vigtigt punkt, at man går ind og vælger, hvilken type salg man går ind og arbejder på. Det lyder sgu meget godt. Ja, der er i hvert fald super smarte funktioner ved det. Men som sagt, så det her jo fint ud. Der er lige to spørgsmål, som jeg synes er relevante her. Lad os sætte. Og jeg tillader mig lige at starte fra bunden, fordi Michael han spørger, om man kan sætte 1, 2, 3 eller mange antal billeder ind i tilbuddet. Og jeg tillader mig at svare på som det to del spørgsmål, fordi i det første Word-skabelon, som Orhan han genererede, der har du mulighed for at sætte alle de billeder ind, du overhovedet kan komme i tanke om. Det er jo bare en Word-skabelon. Det var det første del af svaret. Og nogen arbejder også med en virkelig, virkelig lang tilbudsskabelon med rigtig meget tekst og rigtig mange billeder, som man så, alt afhængig af, hvad man gerne vil sælge, korter ned og klipper fra, for at gøre det så nemt som muligt for de sælgere, der er ude i marken. Nogen har også forskellige typer, det vil sige, hvis man sælger produktgruppe A, så bruger man den her skabelon. Sælger man produktgruppe B, så bruger man den her Word-skabelon, som indeholder nogle andre elementer og nogle andre billeder og nogle andre, noget andet content. Mit andet svar til det samme spørgsmål er, at du har billederne på produktlinjen, og det kan du godt vælge at sætte ind på produktlinjen, altså der, hvor der står T01, iPhone 14 Pro osv., have en kolonne, hvor der er et billede af produktet. Hvis det er nogle små møtrikker og bolde og den type skruer osv., så er det fint, at de er ret små. Hvis det er et billede af et arkitekttegnet hus, så bliver sådan et miniatyrbillede lidt småt. Og så skal vi måske arbejde med at klippe det ind i selve Word-tilbuddet. Men afhængig af, hvilke typer af produkter I sælger. Nogle har også et PIM-system, Product Information-system, inklusive billeder. Og der kan vi også godt hente billeder fra ind i quoten. Det bliver lidt mere komplekst med integrationen, men det kan lade sig gøre. Og så det andet spørgsmål, der kom i samme omgang, det er fra Morten fra Kolde Silkeborg, der er kold i det meste af Danmark lige for tiden. Er der mulighed for at indtaste fritekst på de enkelte linjer? Altså eksempelvis som aftalt specialpris på iPhone, da der er demomodel. Kan du svare på den? Da Orhan satte iPhone'en ind og viste, der var både et billede, og der var et beskrivelsesfelt, og der var de her mindste pris og kostpris. Det beskrivelsesfelt, der var der, det kan man godt gøre til, det kan du godt ændre i løbende og gøre det til et fritekstfelt og skrive i og tilføje alt muligt. Produkt efter aftale eller specialpris efter aftale. Hvad I nu vil skrive, ja, jeg har reserveret det store mødelokale, når vi ses i næste uge, eller hvad man nu skal skrive i det tilbud på den enkelte produktlinje. Så det vil man godt kunne lægge ind.
Det kan man også tilvælge herinde, som vi kom ind på med hensyn til de forskellige linjer, der var her. Der kunne man godt gå ind og vælge, om man skulle have beskrivelsesfeltet med. I det her tilfælde, så havde jeg ikke en beskrivelse, så derfor har jeg aktivt fravalgt den, men man kan simpelthen godt gå ind og vælge den i de første punkt. Det kan jeg lige komme ind på et øjeblik. Ja. Jeg venter lige med det næste spørgsmål fra Janne. Og vi var jo inde at lave en forårsvisning på vores tilbud, som vi egentlig opretter, så den så fint ud, og der klikker vi OK. Ja. Det der så sker. Tilbud er jo oprettet, jeg kan se, at den er sat, jeg kan se, hvilket tilbudsnummer det er, og hvilken tilstand, og det er i det her tilfælde, at så den er sat, og hvornår det er gyldigt til. Hvis jeg klikker ind på aktiviteter, jamen, så kan jeg se de aktiviteter, der er tilknyttet det her salg. Vi har selve dokumentet, som vi har sendt ud, og den her opfølgning, vi snakkede om, som vi dukker op på mine aktiviteter i SuperOffice. Og den er simpelthen automatisk genereret. Da du genererede PDF-dokumentet, så tænkte SuperOffice, han skal nok have en påmindelse om et par dage. Lige præcis. Vi satte jo det her hak ved opfølgning, om at jeg skulle have en opfølgning. Vi var, og det var som sagt, at den tog udgangspunkt i, at det var cirka 2 dage før tilbuddet løb. Ja. Hvor ser man den opfølgning henne? Kan den komme helt ud i Outlook? Det kan den. Fedt. Det kan den. Det kræver, at man har synchronizer, og når det er, at man har synchronizer, så kan den smide den ind i kalenderen i Outlook. Ja. Ah, okay. Jeg kan også tjekke den op. Jeg kan også se den på min egen dagbog her i SuperOffice. Ja. Jeg kan lige hurtigt komme ind på, men det er... Så vil den ligge i dagbogen på det tidspunkt. Lige præcis, under mine aktiviteter hernede. Ja. Ja, jamen jeg tænker, at vi lige skal komme ind på næste step. Jeg tænker, det var det hele, vi gennemgik. Er der noget, du tænker, Jonas? Der er et enkelt spørgsmål, men tiden løber lidt. Vi tager det lige hurtigt. Det er Janne, der skriver, om det vil være muligt at vedhæfte noget til tilbuddet. Vi har et projektsalg, som indeholder en del priser, og derfor vil det egentlig være en fordel, hvis deres eget tilbud kunne tilknyttes den tilbudsskabelon, I viser, som fremsendes til kunden. Og først og fremmest er det måske vigtigt at sige, at den tilbudsskabelon, vi bruger i vores demo, er jo en standardskabelon. I bruger selvfølgelig jeres skabelon med jeres logo og med jeres tekster, med jeres header og footer osv. Så det ser ordentligt ud i forhold til jeres grafiske linje. Men det er også muligt at vedhæfte noget til tilbuddet, for eksempel salgs- og leveringsbetingelser som en vedhæftet PDF, der automatisk kommer med. Der er også nogen, der lægger det nede som side 3 eller side 16, altså som sidste side i tilbuddet, så lægger man de her betingelser. Hvis det er noget, man laver som en vedhæftet fil, og ikke bare nederst i det samme dokument, så vil det kunne lade sig gøre, at på den her type af krydssalg til eksisterende kunde, der kommer der altid vedhæftede salgs- og leveringsbetingelser. Der er også mulighed for, at man har et SuperOffice element, altså et SuperOffice dokument, en kalkulation eller et billede, eller hvad ved jeg, en anden PDF-fil, som man så vedhæfter til lige præcis, og kun det her tilbud. Det vil også være muligt. Så det håber jeg har svaret på dit spørgsmål. Men vi dykker dybere ned i, hvordan, eller hvor i SuperOffice vi vedhæfter de her dokumenter, eller tilretter de her dokumenter. Og det gør vi nede i administrationsområdet, og det er egentlig der, man skal have de her brugerrettighed til adminområdet. Men det er oppe i burgermenuen, som vi kalder den internt, og under indstillinger og vedligeholdelse. Og her skal man have administratorrettigheder for at komme ind. Lige præcis. Ja. Og i det her tilfælde, hvis vi tager udgangspunkt i, hvordan vi får vores produkter og varer, de ligger inde under tilbud søg. Her er det også det her, vi normalt vil skulle se, hvis det var, at vi havde vores ERP-integration oprettet, så ville den egentlig også ligge herinde, hvor jeg kunne se, hvor vi kunne gå ind og se på, hvornår om synkroniseringen var slået til, om den var aktiv, og hvornår man nu havde de her forskellige synkroniseringer. I det her tilfælde, så har vi egentlig oprettet varerne manuelt, fordi det kun var få varer, vi tog udgangspunkt i. Ind i administrationsområdet, nu klikker vi lige ind på en af varerne. Her kan vi tilvælge at tilknytte et billede, en beskrivelse,
Vi kan give den en listepris, vi kan give den mesterprisen, og samtidig med, at vi kan give den en kostpris. Og alt det her, det er jo noget, som sagt, hvis det var, vi havde haft en ERP-integration, så ville det jo være super let, og det ville være opgraderet lige snart, at man gik ind i ERP-integrationen eksempelvis, og lavede nogle prisjusteringer, så ville den slå over i SuperOffice, når det var, at den der synkroniseringsmotor, der blev sat i gang. Ja. Det er sådan lidt sådan her. Synkroniseringsmotoren kan godt køre automatisk. Det kan de fleste kører enten på et planlagt tidspunkt, de fleste om natten, ja. og andre kører på request. Det vil sige, når der er nogle opdaterede priser i et ERP-system, f.eks. Navision, så sender den de informationer ind i SuperOffice med det samme. Ja. Så de er altid opdateret. Ja. Det var lidt om varerne, og hvor de lå inde. Så kommer vi ind. Og alle de her prislister, ja, og varer, der ligger på hver prisliste, de kan synkroniseres fra ERP. Det kan det. Yes. Det er meget smart. Det er det. Og når vi så skulle ind på den næste. Det var det her med de forskellige dokumenter. Og der klikker vi simpelthen ind på lister og går ned under dokumentskabeloner. Her har vi rigtig mange, men dem vi har brugt i tilbuddet her, eller i vores eksempel, det er det, der hedder tilbud og tilbud med specificeret rabat. Så hvis vi tager udgangspunkt i det, der hedder tilbud, så åbner den op her. Der er lidt forskellige med, hvilken retning, hvilken dokumenttype, og ja, og hvis det er, vi skal ind og se, jamen, hvordan ser det her dokument egentlig ud. Det var det her med brevfletning, som vi snakkede om, og header og footer, og hvis det var, man ville indsætte sit eget logo på, altså sætte den ind til ens eget linje. Jeg håber, I kan se det alle sammen. Jeg har gjort det lidt sådan her. Og her går den jo ind og henter de her forskellige. Det var, hvis vi kan huske eksempler, så tog den ikke udgangspunkt i Infomedia. Den tog udgangspunkt i John Smith og adresse. Og samtidig med, den tog udgangspunkt i alle de her. Så der er det brevflet, som den tager udgangspunkt. Så det er ikke sådan, at jeg skal gå ind ved hver enkelte kunde og egentlig indtaste alle de oplysninger. Men det er simpelthen noget SuperOffice tager udgangspunkt i. Med det, på det firma, som vi opretter det her tilbud. Og lige nu er du inde i skabelonen og ændrer, ja, skabelonen, og her kan man skrive 16 sider eller 25 sider, eller man kan skrive 2 sider, og man kan vedhæfte salgs- og leveringsbetingelser, som vi talte om før. Og alle de her flettervariabler, som du lige fremhæver, det er jo det, der gør det ret fedt. Så når du åbner et tilbud, så har den udfyldt med alle de informationer på kunden, ja, og vedrørende salget, som... Og det er jo der, som du også kom ind på i starten, hvor meget det egentlig hjælper det her med at professionalisere sin virksomhed, men også hvor meget tid til overs. Ja. Ikke at jeg har jo rigtig meget tid til at besøge mine kunder og ringe til mine kunder og høre, hvordan det går. Og det er jo alt sammen takket være, at jeg ikke bruger så meget tid administrativt. Og samtidig så kan I sikre, at alle tilbud ser ensartet ud. At det ikke er Johnny, der laver tilbud på en måde, og Lene, hun laver tilbud på en anden måde, og de ser ud på vidt forskellige måder, men selvom de sælger de samme produkter. Så det her med at ensarte og standardisere og professionalisere, gør også, at man efterlader mere tid til rent faktisk at lave noget salgsarbejde, i stedet for at skrive tilbud igen og igen. Lige præcis. Det tænker jeg var det bedste, som jeg havde på min agenda. Ja, du har været godt igennem demoen hele vejen rundt. Det er rigtig godt. Der er kommet lidt flere spørgsmål. Skal vi lige tage dem, inden vi går tilbage? Brian spørger, om man kan kopiere tilbud til flere modtagere. Det er nemlig relevant ved projektsalg. Og ja, når et tilbud er genereret som en PDF-version, så kan den jo sendes og distribueres til de modtagere, som det måtte være relevant for. Og for eksempel ved forskellige digitale signaturløsninger, er der også mulighed for, at det samme dokument bliver sendt til 2, 3, 10 modtagere. Vi ved, at der er 2, der skal skrive under på dokumentet, men der er 3, der bare skal have dokumentet med view access, hvad hedder det, med læserettighed, ja, i formatet. Så det kan man gøre på den måde, og ellers så ligger det jo som et helt almindeligt PDF-dokument på kundens aktiviteter, og så kan man dele det derfra ud til dem, man har lyst til, det måtte deles. Jeg håber, at svaret nok, Brian.
Og så spørger Michael, hvordan kobler du automatisk et biprodukt til hovedproduktet ved salg? Og hvis jeg forstår et bi- og et hovedprodukt, så er det, at når man sælger en campingvogn, så skal man også sælge et fortelt. Ah, det ved jeg ikke, om det er en dårligt. Men når man sælger en telefon, kunne være, at man sælger en. Når man sælger en telefon, skal man også sælge et cover. Skal der automatisk følge et cover med for at blive den samme terminologi. Og der vedlægger du bare flere produkter på den samme quote. Der er desværre ikke mulighed for, at coveret automatisk kan blive tilført. Men der er vi inde i den salgsguide, som vi ikke, som vi har talt om i dag, men ikke har vist. Der er der mulighed for at tvinge sælgeren eller ordrebehandleren til at tage stilling til, om der eventuelt er noget ekstra udstyr, som også skal på, på ordren eller på tilbuddet. Så vil man alligevel kunne bede dem om at tage stilling til det. Og det sidste spørgsmål i den her omgang. Tak for et fint indspark til tilbudsstyring. Selv tak. Okay, ja, du bliver nødt til at hoppe. Det er i orden. God hoppetur. Lad os hoppe tilbage til præsentationen. Nu har vi set Orhan markere, hvordan det ser ud i SuperOffice. Og når vi har arbejdet med rigtig mange salg, og vi har sendt mange tilbud afsted, så vil vi jo gerne se, hvordan vi rent faktisk klarer os salgsmæssigt. Så hvad har vi solgt? Hvad forventer vi at sælge? Og hvordan skal vi i øvrigt klare os resten af ugen, måneden, kvartalet, året og så videre og så videre. Og i SuperOffice er der selvfølgelig gode dashboards, og det ved jeg, at rigtig mange af jer allerede kender til og arbejder med. Vi har for et stykke tid siden introduceret targets eller budgetter, så vi kan opretholde, jamen, hvordan klarer vi os rent performancemæssigt. Det vil sige, vi har selvfølgelig nogle ordre, som er markeret som lukket og som solgt. Det tæller med. Så har vi nogle ordre, som er i tilbudsfase, hvor vi har sendt tilbuddet og er i gang med at følge op, og det tæller med i den vægtede pipeline. Og alle de her værdier akkumuleret, hiver vi selvfølgelig med ud i et dashboard. I det eksempel, I ser lige nu, der er det holdt op imod vores salgsbudgetter. Salgsbudgetterne kan sættes på individuelt niveau for hver enkelt sælger, på teamniveau for et team af sælgere, og på virksomhedsniveau for alle salgsteam på tværs. Og der er forskellige valutamuligheder, det vil sige, Team.dk kan godt have budgetter i danske kroner, og Team SE kan godt have budgetter i svenske kroner, men at group eller virksomhedens totale budgetter er målt i måske i euro, for at tage en tredje valuta med ind. Så det kan håndteres. Dashboards og KPI, dashboards opsættes typisk på et personligt niveau, det vil sige, at sælgeren skal have nogle grafer, nogle indsigter, noget insight, som kan hjælpe ham eller hende med at performe bedre. Det vil sige, hvad har jeg solgt? Hvad ligger til luk i kommende periode? Hvad skal jeg gøre for at nå, at min pil kommer op i det grønne niveau, og ikke ligger i det gule niveau på speedometeret over til højre? Så de her relevante dashboards for hver enkelt sælger på et personligt dashboard bruger vi meget ud hos de kunder, vi hjælper med at sætte det op. Derudover er der selvfølgelig group eller team dashboards, hvor vi akkumulerer tallene, viser det måske også gruppe for gruppe eller team for team, hvordan man klarer sig, men også selvfølgelig den helt overordnede omsætning, forventet omsætning, forventet ordreindtag. Det er også nogle af de af group, altså virksomhedens totale forventede ordreindtag, der er interessant for produktionen, for indkøb, for indkøbsafdelingen, måske endda også for bogholderiet og økonomichefen, i forhold til, hvad forventer vi i perioden, og hvad kan vi så budgettere med, eller tilrette budgettet med, enten i den ene eller den anden retning, i løbet af perioderne. I har fuld mulighed for at sætte det her op selv. Vi er så heldige, at vi får lov til at hjælpe nogen af alle jer med at sætte det op. Men det vigtigste er, at det hele det hænger sammen. Så når vi arbejder med quote, som Orhan lige har vist, så følger alle de her tal med ind i dashboardet, og ordreindtaget følger med ind i jeres økonomisystem, som ordreklader, som
øvrige medarbejdere i bogholderiet, produktionen osv. Kan tage sig af og kan håndtere. Ja, som du også kommer ind på, altså med hensyn til data, det er jo data, vi allerede, hvis det er, man vælger at bruge det på den måde, så er det jo data, vi allerede har i programmet. Og egentlig kan tage sig godt givet eller få de her fordele ved at bruge og sætte de her dashboards op. Ja. Derudover så har vi jo afholdt det her dashboard webinar tidligere, som Jonas kom ind på, som man kan finde under, eller som man kan finde på vores hjemmeside. Ja, okay. Så pauser jeg den med dashboard nu, og så hvis I vil vide mere om dashboard, så ligger der et webinar fra tidligere superoffice.dk ind under inspiration, der kan I finde det. Og ellers så fanger I Johan eller mig, eller en af de andre, I kender hos Superoffice, så hjælper vi jer med at finde det. Salg og tilbud i Superoffice handler om at oprette salgsmuligheder, oprette tilbud og sende tilbud professionelt afsted, så alt ser ensartet ud og ser professionelt ud, og er hurtigt at arbejde med ud fra skabeloner, så medarbejderne ikke skal bruge så meget tid. Og tak til Orhan for at vise det. Automatisk synkronisering med jeres ERP, synkroniseret hver nat eller synkroniseret real time, så jeres produkter og priser altid er opdateret inde i Superoffice. Det slipper måske også. Der er nogen af de sælgere, jeg taler med rundt omkring hos jer, som helst faktisk ikke vil logge ind i Navision. Det er lidt. Det vil være rart bare at kunne arbejde et sted som sælger, eller som ordrebehandler, at man kun har et system at forholde sig til. Og hvis produkterne bliver synkroniseret ind i Superoffice, så kan man lave det hele i Superoffice, uden at sælgerne skal forholde sig til, hvordan Navision eller Business Central eller Economics ser ud. Og så får man altså data insight. Tænk sig, hvis man lige pludselig kunne finde ud af, at der er en tendens mellem alle de kunder, der køber iPhone 13, de vil sørge med også at have en iPhone 14. Så har vi jo identificeret en trend hos en stor del af vores kunder. Der er så en anden stor del af vores kunder, som ikke har nogen tilbud med iPhone 14. Det vil sige, at der ligger et uudforsket potentiale, og med den dataviden kan vi tilgå de kunder, som endnu ikke har købt en iPhone 14, og bede dem om at opgradere deres iPhone-beholdning. Lige præcis. Det kunne også være, hvis man har kunder, som man ikke har arbejdet, man ikke har solgt til det sidste stykke tid. Og det er jo alt det her, man får data på hensyn til, at når det er, at man har sin ERP-integration op at køre, så kan man, som jeg lige hører, hvis jeg rammer sig op sådan kort, så kan man sige, at jeg vil gerne se alle kunder, der ikke virker solgt noget til de sidste 6 måneder. Mm. Der er også nogle af jer, der arbejder med budget for hver enkelt kunde. Får man de her indekstal med ind, så vil vi gerne vide, hvilke kunder ligger på under indeks 0,8 år til dato. Fordi dem skal vi selvfølgelig bearbejde, så de bliver ved med at være kunder hos os, og ikke går til konkurrenten. Så der er mange måder, vi kan arbejde med det her data insight, og især med integrationen til jeres økonomisystem, kan vi virkelig få nogle gode data, så vi kan berige jer med dashboards og viden, som I kan bruge til at træffe beslutninger og øge jeres salg. Det har vi vist før, og det vil vi altså meget gerne hjælpe nogle flere med. Check. Tusind tak for i dag til alle jer derude. Det var fedt, jeg havde lyst til at bruge en lille time sammen med Orhan og jeg. Jeg håber, I har nydt det lige så meget, som vi har. Vi glæder os altid til at møde jer i virkeligheden, men vi er virkelig glade for, at I også vil være sammen med os digitalt.